Jamen hjertelig goddag og velkommen til GarageSpam. Og først vil jeg sige tusind tak for de tusind, der har tegnet abonnement på mig. Og der er flere endnu. Det er lidt sjovt at se det tal 1000. Så håber jeg ikke, der er nogen, der smutter, så vi kommer nedenunder det igen. Men så kommer der nok nogle nye. Og tusind tak for alle de likes, I giver mig. Det er vigtigt for, i hvert fald for YouTube, også for mig, fordi så ved jeg, at der er nogen, der kan lide, hvad jeg laver. Men jo flere likes, jo flere kommer der til at se videoerne. Og så giver det mig mod til at lave nogle flere jo selvfølgelig. Så det sætter jeg meget pris på. Og en anden ting til jer selv, når I har abonneret, så nede i bunden af skærmen, der er der mulighed for at trykke på en klokke. Og når man trykker den, så kan man lige bestemme sig for, om man vil have de vigtigste notifikationer, altså at den gør dig opmærksom på, at nu er der sket noget nyt, eller man vil have alle sammen, hver gang jeg bare lægger noget op, eller laver noget i fællesskabet. Den synes jeg også, I skal trykke på. Så vil I få en mail, eller bare en besked, når I er på telefonen, og nu har jeg skulle være kreativ igen. Ikke? Ja, ja, men det var nok om det. Sidste video. En gang til. Tusind tak for de 1000 abonnementer. Det er sgu stort. Nå, sidste video, der snakkede jeg om vingesignaler. Og foran jer, der ser I tre tomme æsker. Og det var fordi, jeg har lavet noget. Så signalerne kommer på banen. Lad os se her. Ja, jeg burde nok lige bytte lidt rum på den. Sådan der. Så kan min OCD også acceptere det. Fra venstre af. Det er Fishman-signaler med DCC-dekoder i, eller MM-dekoder. Det første, det hedder 4700, så hedder den 4701 og 4702. 4700, det er et almindeligt vingesignal, der hedder HP0, HP1, og det vil sige, at den kan gå i rød eller grøn, og det den kan. Den kan bruges som bloksignal også, eller udkørselssignal fra hovedstrækningen på en station. Så har vi 4701 i midten. Det er et tovinget signal. Men det specielle ved det er, at det kan gå i HP0, det vil sige rødt, eller HP2, det vil sige gul-grøn, altså langsomt frem. Men det kan ikke lave grøn alene. Så det vil så sige, det kan være på stationsspor 2, som så ikke ligger på hovedstrækningen, men skal ud på hovedstrækningen, man bruger det. Og det har kun to funktioner. Og da jeg fik det, der prøvede jeg jo at få alle tre funktioner defineret, men det kunne man bare ikke, fordi den virkede bare som faktisk et grønt og rød, som bare hedder grønt-gul. Eller rød-gul. Så det vil sige HP0, HP2. Og så helt til højre, 4702, det er et hovedsignal, som kan lave HP0, HP1, HP2. Det vil sige grønt for frem, grønt-gul for langsomt frem, og så rødt for stop. Og det har så tre positioner, det kan sætte sig i. Og det kan man jo så supplere med med et par andre signaler, hvis det er, man har behov for den. For eksempel rangeringssignal nedenunder. Men nu drejede det sig jo om vinterbyøster. Og det vil sige, 00'eren, det er rødt-grønt. 01'eren er rødt-grønt-gul. Og 02'eren, det er rødt-grøn og grøn-gul. Og dem har jeg jo sat op herovre. Nu prøver vi lige at flytte dem lidt. For at starte med det første, skal vi se, om vi kan få den her kameraet til at stå ordentligt. Og så kan vi jo lige panorere om det her fine landskab. Nu prøver jeg noget nyt. Jeg har kameraet stående for sig selv, og så styrer det på telefonen. Og der kan I se, kan vi zoome lidt på den? Det burde vi jo nok kunne. Ikke den vej. Sådan der. Der har vi mit HP0, HP1-signal. Og nu kan vi jo lige lave, at vi skifter det. Og det er jo fordelen ved at lade kameraet stå derovre.
Det er der. Og så går vi i grøn. Og så går vi i rød. Så det virker jo som blok- og udkørselssignal for vinterby øster. Og der står det jo meget godt. Hvis vi så vender kameraet om, så prøver vi at se, om vi kan få det andet i billedet. Hvis jeg kunne finde ud af at køre den ordentligt. Det var så ikke den vej. Det var den vej der. Der. Der kan I se, der har jeg HP0, HP1, HP2. Og det behøver vi jo strengt talt ikke zoome så meget på. Vi kan lige gå lidt væk herfra. Sådan der. Og så lidt skarphed der. Med den baggrund kan det være svært. Men som I ved, udkørsel fra Vinterby Øster, den går over mod Østby. Hen over en bro. Og så er der jo så en lille station der med tre spor. Og det vil så sige, hvis den skal ind på hovedsporet, så går signalet i... Ja, så gik der sgu da ged i det et eller andet der. Jeg tror, jeg har rodet for meget derovre. Øjeblik. Jamen, så er jeg tilbage igen. Så prøver vi bare igen. Der var et eller andet snask. Sådan er det jo. Så prøver vi at se her. Så går det grønt. Det vil sige, at det kan køre over på station Øst i hovedsporet. Og så prøver vi da bare lige en gang til med musen her. Så har vi rødt her. Og det betyder jo fuld stop. Og så går vi ud gul og grøn. Og det vil så sige, at det er jo spor 2 og 3, den skal over i. Så det virker jo også. Nu, efter jeg lige fik pille ved det, men jeg tror, det er fordi, jeg har været over og rode med noget sne og sådan noget, ikke? Og måske kom til at ramme vingen med min hånd. Så prøver vi så. Så kommer der det grimme billede af ham kæmpen der, lige pludselig midt i det hele. Så ser vi her, om vi kan. Sådan, det er jo ret smart det her, ikke? Så... Siger vi zoom ud og zoom ind der. Så er det det der lige med at køre spejlvendt. Og så flytter kæmpen sig igen. Så kan I så se den, der går fra Vinterby Øster over på den nye station. Og det var jo så det signal, der drillede mig rigtig meget. Men det har fuld stop. Eller langsomt frem. Og så fuld stop. Og igen, langsomt frem. Fordi den kører ned i et sporskift, som I kan se nede for enden. Og så har den så 3-4 muligheder for at køre. Så der skal den jo køre langsomt frem. Så det var min mening med at sætte det der. Og det næste er så, at det er også lidt billigere. Man kunne have valgt at sætte et HP0, HP1, HP2. Men hvis man tager valget her, så er det omkring 130 kroner billigere af dem der, ikke? Så det var forklaringen på de der tre signaler. Og de er kommet på plads. Og så tager vi lige og håndholder det her kamera lidt. Skal vi se her, så kan I se, jeg har fået lidt mere lavet herovre på Vinterby Øster. Skal jeg lige se her. Der er så kommet også nogle mennesker, der sidder og ryser og venter på toget der, ikke? Så det går der fremad. Der skal lægges lidt mere sne heroppe. Fordi det ligner... Nogen, der siger, det ligner, at der lige er faldet sne lidt i Danmark, så man kan se græsstråene op imellem, ikke? Men det har jo også sin charme, ikke? Men når der kommer mere på, så kommer der også mere sne, ikke? Og jeg har der lige en busk her, der er begyndt at... være meget grøn. Ah, den har der lige et lille tyndt lag sne på. Det er sgu svært det her, når mobilen er ved siden af, og kameraet er der. Den er kommet på for at dække de ledninger, der går ned under pladen her, ikke? Så det var lidt, hvad jeg fik lavet her med signalerne. Og de bliver jo monteret. Og det er jo sådan på Fishman-signaler, de bliver jo...
Skal vi se her, om vi kan gøre noget. Man programmerer den med en... sådan der. Skal vi se, om vi kan gøre det her. Ej, det er måske lidt dumt. Jeg tager lige og flytter over her, så vi kan få et bedre billede på. Sådan der. Og så åbner vi den skærm mere. Og retter lidt her. Man programmerer dem jo bare til en DCC-adresse. Og det vil sige på til programmeringsskinnen med brun og grøn. Nej, brun og... Ja, hvad er det for en farve der? Brun og rød? Tror jeg nok, det er. Nej, brun og gul hedder den på Fisman. Til banestrøm og 0. Og så er det jo bare at åbne den her, som så viser sig på den anden skærm, men så tager vi den herover. Og så prøver vi så at se, om det ikke kan lade sig gøre at zoome lidt på den. Sådan der. Det er lidt sjovt det her at styre den med mobilen, men den står stille. Og det er det vigtigste, ikke? Sådan der. Så tager man der, finder et symbol til vingesignalet. Og der har jeg i Train Control-gruppen på dansk, der har jeg lagt en link ind til, at man kan få vingesignalsymboler ind, så de matcher på banen. Og det er faktisk fedt, der er flere symboler, man kan importere til Train Controller. Men lægger nummeret ind på her, hvad man skal, sætter strøm til signalet, connecter den med programmeringskabel på, og så trykker en eller to gange, så har den adressen. Og så tester man hernede på den der, om den nu skifter, som den skal. Og det er jo faktisk det. Så er det af med den, borer hul, sæt den fast, og så ellers til banestrøm. Og så får den jo så digitalt signalet derfra. Til HP0, HP1 og HP2, som I har her billede, der er det det samme. Bortset fra, så her, der er så tre muligheder, hvor der er grøn, rød og grøn-gul langsomt frem. Og den har to adresser. Og der programmerer man den første adresse. På 13.07 har jeg gjort det. Og i begyndelsen ligger den der. Men for at få det til at fungere ordentligt, så plejer jeg at bytte om med at tage nummer 2 adresse og lægge den ind her. Og nummer 1 adresse ligger over i nummer 2. Så 1307 er over til højre, og 1308 er der. Jeg ved ikke hvorfor, men det virker. Og hvis det virker, så skal man ikke prøve at lave det. Det går der for meget ged i, ikke? Så er der jo så det. Den skal jo også vide, hvornår den skal skifte til de forskellige ting. Og der går man jo ind i den, der hedder trigger. Og der sætter man op, hvornår og hvordan. Den her første, det er den grønne. Så starter man med at lægge sådan et og-tegn. Og så definerer fra den blok til den blok. Og fra den her blok. Jeg skulle lige se, om vi kan få mere på her. Og så ryk den her lidt. Sådan der. Blok 78, som er... Nej, 100... Og nu må jeg se. 112. Blok 112, det er Vinterby Øster station. Og 78, det er broen. Og så perronsporet, det er 74, blok 74. Og der definerer man bare, at det er den rute, når den er aktiv. Og der står et tog i blok 12, der skal køre nordpå. Og det vil sige, at det er den tegning, der er på banen. Hvordan sporen ligger, der definerer det nordpå. Jamen, så skal den gå i grøn. Og hvis vi går over på, hvornår stop, den skal ikke defineres, fordi det er default. Når der ikke sker noget, så skal den gå i stop. Så har vi så den næste. Der bruger man så et andet net. Der bruger man et i heroppe. Og det betyder eller. Og så bagefter laver man et og-tegn. Og så definerer man så, når den skal gå til spor 2 og spor 3 på Østby. Og det kommer her.
Og det vil så sige, når der kommer et tog ind på Vinterby og har fået besked på at køre over til spor 3, jamen så går den i langsomt frem. HP0, HP2. Og det er jo faktisk det. Og det måske tager lidt tid at finde det rigtige frem og lægge ind, men det skal kun gøres én gang, og når det dur, så skal man bare huske at tage back op. Ellers græder vi bare lang tid, når det hele går af fløjten til. Ikke? Men det var sådan lidt om Vismand indstilling i Train Control, og hvordan jeg har sat den op og lidt forklaring om Vismand 4700-serien. De er rigtig fede signaler, de er lidt dyre, men den har den der porno-effekt, at vingesignalet står og hopper ned, når den kommer i position. Og det kan jeg sgu godt lide. Kan I have en god søndag derude? Eller hvad dag I nu ser den her video. Og igen, tusind tak for alle jer, der kigger med. Og husk så, thumbs up. Jo flere thumbs up, jo flere seere får jeg. Så jeg siger tak på forhånd. Kan I have det godt derude?